3, 2, 1, kør! Hej! Jeg bliver taget bagfra! Hej! Hvad gør du? Jeg er stadig med dig! Helvise! Ej, du holder fast! Ja! Det er snyd! Hvad? Hvordan holdt du den? Jeg var bare køen, gælder det? Fødderne flyttede. De blev der, det er rigtigt. Jamen, det var jo... Det var faktisk planen. Ja. Jeg skal køre med sumo en mod en hele tiden. Ja. Okay, klar igen. Så du kan få fart på. 3, 2, 1, kør! Ej, du er ude! Ej! Lige op på kanten! Ja, ja. Ej, det var meget fedt, den du lavede. Du bare skubber mig ud. Ja, jeg prøvede altså at bukke hjelmen ned over øjnene på dig. Og... Der var ikke noget færre på en. Overhovedet ikke! Der er så mange små knæb, man... Det er meget sjovt disciplin, man gør bare en bedst ud af tre eller sådan et eller andet. Eller... Ja, ja. Eller, ja. Den første, der har to wins. Ja, præcis. Den er ret fed. Hvad for en? Han tager fender på prænken. Mikkel, han har sådan en fender, du kan tage her på. Magnet. Nej, ikke engang magnet. Er det ikke? Nå, den der, ja. De ligner også. Det er sådan noget rødsat, sådan noget wheel of awe eller sådan noget. Ja, det er det. Der er så vanvittigt meget aftermarked. Jeg kan ikke finde ud af, hvor jeg skal købe mine ting. Jeg tror, de har wheel of awe fra Sverige. Er du ikke svensk? Jeg er klar på at lave noget tegning. Fedt. Er du rimelig hård? Arduino, kunne jeg høre, snakke lidt mere. Så det gør I to sammen? Ja, det finder vi en løsning på. Det lyder godt. Ja, hej. Det kræver. Som leverer ting, der... Åh! Ej, det kommer, du har en størrelse ud af det der. Skal vi tage sidste gang, og så kører vi ned på havnen?